UL-fiskeri efter havørred, det er jo noget, som ikke er så udbredt igen. Men på trods af det, så er det monster sjovt fiskeri. Ja, altså vi har ikke lavet så mange videoer med det herude ved kysten med UL-fiskeriet, men det er bare hammersjovt. Så i dag, der tænkte vi, det var dagen for at skulle prøve det her af på video også simpelthen. Simpelthen. Der ligger ikke så meget video omkring det, så vi tænkte altså en god video, hvor vi kommer igennem, jamen, grej, hvad for noget UL-grej skal man egentlig bruge til de her havørreder her? Både endegrej, stænger, hjul, line og så videre. Så skal vi rundt på nogle forskellige spots, komme med nogle pladsbeskrivelser. Ja, og så ellers så er det bare, så tager vi den som dagen den skrider frem, ser hvad der sker, om der er nogle fisk, der vil lege med. Vi befinder os i start maj nu her, og det er lige præcis det her tidspunkt, hvor fiskene begynder at sprede sig ude langs kysterne. De kan være lidt inde i fjorden, de kan være ved åben kyst, de er ikke lige så samlet, som de har været førhen. Så måske skal vi også ind i en masse forskellige, altså vi skal besøge en masse forskellige pladser simpelthen for at finde fiskene. Så det, ja, for det kan jo både være godt og skidt, at de er spredt rundt. Ja, altså. det kan det, så vi må se, hvordan det er. Men jeg tror på, at vi skal nok få en fisk. Om ikke andet, så er hornfisken altså så småt begyndt at komme rundt omkring. Og på det her UL-grej, der er hornfisk altså også bare en ren fornøjelse. Det er det bestemt. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal gå hen på første plads, tage nogle kast, og så lige stille bare komme i gang med den her dejlige UL-dag efter havørred. Lad os gøre det. Det er altså første plads, vi lige er kommet ned på her, og det ser rigtig, rigtig godt ud. Der er lækker leopardbund over det hele, og vi har også dybt vand tæt ved land. Og det er faktisk med vilje, vi har valgt en plads med lidt dybt vand tættere mod land, fordi vi går med det her lette UL-grej, hvor vi ikke kan lægge de der 70 meter kast, som vi kan med traditionelt spændegrej med en kastvægt op til 30 gram. Så vi vil gerne fiske nogle pladser, i hvert fald have muligheden for at kunne komme ud over dybere vand, fordi at der lige nu er masser af tobiser og sild i farvandet. Havørrederne herude, de går altså knasker, der misser i stor stil og holder rigtig meget af det lige nu. Så derfor vil vi gerne komme ud over noget vand, hvor de her fødeemner også befinder sig. Så det er derfor, vi har valgt sådan en plads som det her. Vi har dybt vand tæt ved land, og vi har altså også noget leopardbund herom bagved mig. Så der er lidt forskellige forhold på den her plads, så nu må vi bare se, om det er her, vi finder den første ad, og ellers så er det altså bare videre til næste spot. Prøv at snakke lidt om UL-fiskeri, og hvad vi egentlig definerer som UL-fiskeri, så er det jo nogle gange så lidt en gråzone. Fordi dem, der er vant til at fiske med store avn op til 19 gram og 20 gram, 30 gram derover, de vil jo sige, at 10 gram det er måske UL. Men som hovedregel, så synes jeg, at når man går under de 10 gram og ned på de 7 og derunder, så begynder man altså at komme ned på det her ultralette fiskeri. Der er ikke noget, der er rigtig forkert i det der, men når man kommer ned på de gram her, så kræver det altså som ofte nogle specielle stænger, nogle specielle hjul, lidt tyndere line og så videre for at kunne kaste de her små blink. Og blink, det er jo en af de ting, som man eventuelt kan fiske med. Der er jo mange muligheder. Du kan jo fiske fluer på spind lige pludselig, altså hvor du har noget let bombarder, fiske blink og så videre. Og alt det her, det kommer vi ind i sådan lidt mere gennemgående, grejsnak her senere i dag. En af de fordele, UL-fiskeriet kan være, udover det er sindssygt sjovt, fordi det er det virkelig, at få lov at fight de her bumstærke fisk på let grej, det kan altså noget. Men en af fordelen kan altså også være, når man går og fisker blandt andet fjord eller små tangbælter herude på yderkysten, at så kan et helt lille avn på rigtig svære dage, det kan altså være alfa og omega for at få de her noget svære havørreder til at bide. Så en fordel kan det altså sagtens være på de rette dage. Så jeg håber, at den her video den kan være med til at inspirere jer derude til at komme i gang med det her UL-fiskeri, for det er altså bare hammersjovt. Som I kan se, så har vi jo den her gang taget min båd med ud på kysten. Og det er simpelthen bare for at have muligheden for at kunne rykke rundt imellem en masse pladser. Fordi nu har vi lige prøvet pladsen her bag ved os, og der var desværre ingen fisk. Så nu er det altså bare videre til næste spot. Så der bliver båden her altså brugt som transportmiddel. Og så håber vi bare på, at det næste spot, vi besøger nu her, kan holde nogle fisk. Så det satser vi på. Det var så dagens anden spot. Ja, uden gevinst den her gang, desværre. Men der skete det nu, at solen den er gået væk simpelthen. Der er kommet sådan noget dejligt blødt lys her, og det kan jo nogle gange gøre noget godt. Umiddelbart indskydelse af, jeg tror, at de er spredt meget, Søren. Jeg tror virkelig, de er
de kan befinde sig overalt herude på kysten lige nu. Og maj måned, det er også bare det måned, hvor man begynder at opleve et havfiskeri. Det kan være rigtig svært. Det kan være en rigtig bitch for os. Ja, det kan det virkelig. Så vi skal virkelig bare... Nu tror jeg, at vi prøver... Vi har en lille sidste plads med en åben kyst der. Prøv det. Hvis det ikke er fisk der, så hedder det noget fjord. Ja, tager vi fjorden, vi kan tage. Hopper derind og se, om der er et eller andet noget liv derinde. Men lad os hoppe på tredje plads. Tredje gang lille yndlingsgang. Ja. Det satser vi på. Det gør vi. Så får den en ordentlig en med ugelkæppen. Nu giver vi dit skalle. Skal man stæge? Ja. Sådan. Sådan. Øj, den ser fin ud. Den er ikke helt dum. Sådan. Åh! Og så på ugelkræn. Hvor er det fedt, mand. Sådan. Det var på den lille Marsilda. Slam. Og vi har lige stået og snakket om, at strømmen den har altså lige vendt. Så hvor er det fedt, mand. Det lykkedes altså langt om længe. En fin havøder har taget den. Og det er altså igen på det her uelgrej her. Der er selv sådan en 40-45 fisk, som det her det er. Det føles altså bare som en laks. Nu ser vi, hvordan den kommer ind, og der er altså godt med strøm her. Rigtig fin fisk. Jeg tror, den er lige over 40. Ej, den er fin, mand. Er du sindssyg? Okay, hold da kæft, den er bred. Nej. What? En torpedo, mand. Nej, en fin fisk, sådan. Ej, hvor er den flot, Ej, mand. den er sindssyg, den fisk. Prøv lige så. Nej. Glå det der, hold kæft, den er tyk. Se en fisk her. Og selvom den her fisk, den højst sandsynligt går og knaffer tubiser og sild og så videre herude, altså det eneste mulighed for, den kan blive så stor her og tyk, jamen så kunne den altså ikke stå for en lille Marsilda. Så små avn nogle gange, det kan altså være key. Jeg tror, den er klar til at komme ud her. Gal en fisk, mand. Så fik kameraet lige et kys. Hvor det fucking godt, Søren. Tillykke med den. Tak for delen, det var Nej, fint. hvor var den smuk. Det var en af de, no shit, altså selvom det ikke er den største, jeg fanger, så er det en af de flotteste, den der. Den var deltyk. Den var så tyk. Og det var seriøst, det var lige da strømmen den vendte herude. Vi gik lige før, der var strømmen den her vej, så døde strømmen helt, og så vendte den. Bum. En lille Marsilda, det var altså det, der skulle til den her gang. 6 gram, og så i kover med den her sorte ryg her. Og det er altså en, som jeg har fisket rigtig meget med, også i den større version, når man er ude og fiske med yderkyst og så videre. Men sådan en lille version her, det skal man altså heller ikke kæmpe sig af. Hvis man skal snakke lidt om stængerne, vi bruger til det her uelfiskeri på kysten, så er det jo lidt anderledes, end det vi normalt bruger. Normalt så går jeg jo med en 8-9-10 fod stang, og med en kastevægt på de her fra 7 op til 30 gram. Det tror jeg, det er 99% af alt mit havfiskeri, der går med det. Derudover så er der uelfiskeriet, og der er det altså heller ikke helt ligegyldigt, hvad stang man går med. Fordi det er jo små avn, helt ned fra 1 gram op til 7 gram, som vi bruger til det her. Og der er det altså vigtigt at sige, at normalt, når man fisker med tungere avn, så er det mere ryggraden i stangen, man bruger, altså hele aktionen i stangen, man bruger til at få avnene ud af og få noget distance på kastene. Og når det er de små avn her, der er det altså mere, topaktionen på stangen, eller svirpet i stangen, man bruger til at få de her små avn ud af. Fordi de vejer ikke meget, og der skal altså et svirp til at få dem ud af. Hvis man så skal give nogle guidelines til, hvad der er en god UL-stang til kysten, så typisk siger jeg, at man gerne får noget længde på. En 7 eller 8 fod. Nu den her Rapture Cloud, jeg står med, som er faktisk en af de stænger, jeg på det varmeste vil anbefale, når vi snakker UL til kysten. Den er 7,6 fod, og så går den i 0,8 til 7 gram. Og det er altså, det lyder ikke af særlig mange gram, men den kan altså fint kaste med alt lige ned fra 0,8 og så op til. Jeg vil ikke anbefale, at man går over 7 gram, men vi har kastet op til 10, og det klarer den også rigtig, rigtig fint. Og så designet på den, det er bare lækkert her til kysten med de her blå og korkbund og så videre. Men altså en god lang stang, som kan kaste altså de her gram, altså 0 til 7 gram. Og så findes der altså, både Rapturen, der findes
kan være Parabellum UL. Vi har også gået med Saviskiers SG2-serie i dag, som er nogle rigtig prisbillige og super fede stænger. Vi har taget Vestin Street Stick, har vi også haft i brug i dag. Og alle de stænger her, jamen, de kan altså kaste de her små blink rigtig fint, har en god ryggrad og kan altså håndtere, som jeg også så, en knaldfed 50 cm fisk her lige før. Det skal selvfølgelig pares med et hjul, og der bruger altså typisk et størrelse 1000 og på nogle gange 2000'er. Grunden til en 1000, det er simpelthen bare, det er typisk det mindste hjul. Det er en rigtig fin størrelse at parre med de her stænger her. Og en 2000 hjul, det kan simpelthen være, fordi at hvis det er et relativt lille 2000 hjul, der har en større spole, jamen, så er der mindre friktion, når du kaster herpå. Dertil skal der selvfølgelig noget line, og der er det så vigtigt ikke at have en alt for høj diameter line. Det er noget finessefiskeri, vi dyrker her, og altså, jeg tror, at den her line her, det er i hvert fald en 0,09 eller 0,10 eller deromkring. Og man kan sagtens være nede i det. Der er også nogen, der bruger 0,08. Og det hele handler altså om at have stillet sin brems 100% i orden. Ved, hvordan man skal fight en fisk, også når man får en stor fisk på. Så altså, det er bremsen, der arbejder, og det er ikke bare fisken, der trækker død vægt. Så de ting, de er i hvert fald super, super vigtige at få i mente, når man skal bygges ud i det her UL-fiskeri. Sådan. Så var der en fisk. Så var der en lille fisk der. Er den stor? Nej. Nå. Ej, hvor er det fedt. Hold da op. Den er fin, den der. Flot nok. Ja. På den der... på Mørsillaen kover. Ej, hvor er det fedt. Det ser fedt ud. Vi er faktisk egentlig på vej hen mod slæbestedet igen for at få båden op, men vi svømte lige, eller sejlede lige, gjorde vi jo forbi et sted her, hvor det egentlig så rimelig godt ud. Og ganske rigtigt, så stod der altså en lille ørred. Smuk lille fisk her. Sådan der. Kommer ud igen her. Men stadigvæk, selvom det er så små fisk der, altså, så er det bare knaldhamrende sjovt på UL-grejet. Selvfølgelig så skal man stadig være opmærksom på, at selvom det er UL-grej, så ikke lege for meget med dem. Altså stadig få dem ind, få dem relativt hurtigt afgrået og ud igen, så man skåner dem mest muligt. Men hvis man stadig har en stang med lidt ryggrad i, som kan håndtere de her fisk her, så er det altså ingen problem. Så fedt med en ekstra fisk. Nu tager vi altså lige et par ekstra kast i området her og ser, om der skulle være en. Hvis vi også lynhurtigt lige skal komme omkring endegrej til det her UL-fiskeri, så har vi prøvet at line lidt op her på træstammen foran mig. Og hvis vi simpelthen bare tager det fra en ende af, så har vi nogle fluer herovre. Og fluerne, de kan altså godt fiskes efter et UL, eller med et UL-setup, ved hjælp af de her glas her fra Skull Gear, det Rocket Tube sidder de. Dem kan du altså få ned i en 6 gram, som er en ideel kastevægt til rigtig, rigtig mange UL-stinger, som vi anbefaler til kysten i hvert fald. Så med Rocket Tube på og med en flue for ind, så har du altså også mulighed for at fiske en flue på dit lette spinnesetup, og det er rigtig sjovt. Hvis vi så skal komme omkring noget med nogle gennemløbere, jamen så har vi jo iRiden her. Det er jo så et fastmonteret blink, men vi har også D360 i 5,5 gram. Det er altså nogle super, super fine blink, som også går til det her havrefiskeri på UL-stangen. Det vi har fisket med i dag godt nok, det har faktisk været Mørsillaen, som virkelig har leveret. Og det har været den her nede i en 6 gram i kobberfarve her. Kobber med den sorte ryg. Det må man bare sige, det har fiskene reageret på. Vi har godt nok ikke fået så mange i dag desværre. 2 styks. Men alligevel så har det været kobberen, der har gjort udslaget. Så det er værd at tage med. Nogle dage så er der bare farver, der er bedre end andre. Hvis man så også kan lide stripperen, den kender de fleste godt nok, den kan altså også fås ned i en vægt, som gør det muligt at feste på en UL-spændestang. Den her, den er 7 gram, men den findes også i en 4 grams version, som er ideel til det helt lette setup. Stripperen nede i de her størrelser i en 4-7 gram, det er altså ideelt til UL-setup, så den skal altså også være i boksen, når du giver dig ud på det her fiskeri. De her UL-blink, de er også lavet til mindre ørreder i udlandet, og derfor anbefaler vi også nu her, hvor vi går langs kysten, hvor der virkelig er chance også for at få nogle store fisk, at man sådan set skifter dem ud med nogle kroge her fra Tobuko af. Det er Schenken, hedder de her kroge, og de er altså i en væsentlig bedre kvalitet end dem, der sådan set følger med. Så det er bare lige sådan en heads up til, når I begiver ud på det her kystfiskeri med UL. Som forfangsmateriale til vores mikroblink her, jamen, så kører vi med noget Tobuko. Det er forfangsmateriale, som vi er super glade for, nede i en 0,24 til de her små blink.
Ilix, som er et high-end brand, de kommer altså også med et mikroblink her, som hedder Native. De har nogle super fede farver til det her kystfiskeri. Den her, den har også nogle farver, som kunne imitere en lille tobis eller andre småfisk derude, som havren de knapper i sig lige nu. Da det også er et high-end mærke, så kommer de også i en bedre kvalitet, og de har altså nogle kroge, som er good to go til havrefiskeriet herude på kysten. Så det er i hvert fald et super lækker blink, der på det varmeste kan anbefales til det her fiskeri. Men det var sådan set udvalgt i hvert fald af endegrejet og lidt glas og nogle fluer til det her UL-fiskeri. Så det er i hvert fald vores setup, og det vil vi tage med i boksen, når vi skal begive os ud på det her lette fiskeri efter havret. Det lykkes. Det lykkes, og jeg tror, vi fik bevist, at det her UL-fiskeri, det i hvert fald kan være noget så effektivt på en rigtig svær dag. Det er ikke mange kontakter, vi har mærket i dag. Det er det virkelig ikke. Hornfisken var heller ikke kommet, fandt vi ud af. Men i hvert fald så, altså den der fisk der, jeg er så stadig helt høj på den, fordi den var bare kongeflot, altså. Det gør, altså selvom vi kun fik 2 fisk i dag, altså det er det hele værd. Fordi hvor var det flot, den fisk, du fik. Og så på en UL-stang, det var helt ekstremt. 0 til 2 gram, altså. Ja. Og så klapper den der fisk bare, det var fedt. Det var fandme skønt. Ja. Så jeg håber også, at I nød turen rigtig meget, selvom vi ikke fangede så mange fisk. Men fik nogle tips og tricks til UL-fiskeriet her, og håber, det kan inspirere lidt, for det er knaldhamrende sjovt af fiskeri. Det må man sige. Så altså, tak fordi I følte med i videoen her. Husk, at alt det, vi har brugt, også det er selvfølgelig linket nede i beskrivelsen, så I kan støtte os til at lave endnu flere fiskfilm herude. Og indtil da, så knæk og bræk derude, så håber vi ser jer i nogle af de næste videoer.